Så er det officielt. Morten Messerschmidt er onsdag aften blevet valgt som folketingskandidat for Dansk Folkeparti i Fredens Borgerkredsen. Dermed står europaparlamentarikeren på stemmesedlen, når der senest 17. juni næste år er folketingsvalg. I fredags kom det frem, at Messerschmidt ønskede at vende tilbage til dansk politik. Siden 2009 har han siddet i EU-parlamentet. Messerschmidt har tidligere siddet i Folketinget. Det gjorde han fra 2005 til 2009. Læs også, Morten Messerschmidt vil tilbage i Folketinget. Onsdagens opstillingsmøde begyndte kl. 18, og det var med Messerschmidt som det altoverskyggende punkt på dagsordenen. Og helt som ventet valgte kredsen den prominente DF'er som kandidat til Folketinget. Ingen modkandidater meldte sig på banen blandt de 18 personer, der var mødt op. Messerschmidt har været en stemmesluger i forbindelse med valg til EU-parlamentet. Ved valget i 2014 fik han 465.758 personlige stemmer, hvilket er dansk rekord. Undersøgelse for EU-svindel. Han melder sig tilbage i dansk politik, selvom EU's antisvindelenhed, OLAF, fortsat er i gang med at undersøge ham for misbrug af EU-midler. Men allerede sidste år gjorde DF-formand Kristian Thulesen Dahl det klart, at selv hvis en EU-undersøgelse om svindel pågår, kan Messerschmidt godt opstille til Folketinget. Samme melding kom fra DF-toppen i sidste uge. Læs også, Thulesen, vi afgør selv Messerschmidts fremtid. Messerschmidt blev i oktober 2016 sygemeldt, efter at han fik et lille befindende. Det skete i kølvandet på anklager om misbrug af EU-midler i fonden Felt og partialliancen Mænd. Efter 7 måneders sygeorlov vendte Messerschmidt tilbage til politik i forbindelse med grundlovsdag sidste år. Ifølge Kasper Møller Hansen, der er professor og valgforsker ved Københavns Universitet, kan Messerschmidt redde et mandat fra DF i Nordsjælland. Messerschmidt vil med sin personlighed og ved det, at han er kendt og markant, være et plus. Jeg tror, at han vil kunne sikre, at der kommer 3 mandater til DF igen, sagde Kasper Møller Hansen i fredags. DF har allerede 3 folketingsmedlemmer i Fredens Borgerkredsen, men stod til at miste et enkelt ved næste valg ifølge målinger, der var foretaget, inden Messerschmidts kandidatur blev kendt. / Ritzau /